Den 21. januar blev de første EUX-elektrikere fejret på Arken i Ishøj. Allerførst et stort tillykke med jeres fantastiske præstation. I har taget den sværeste erhvervsuddannelse om alle sammen, elektrikeruddannelsen, samtidig med at I har taget en studentereksamen. Komponere det med hovedet og med hænderne, ja, så bliver man rigtig innovativ. De 34 nyudklækkede elstudenter har gennemført det, der bliver kaldt landets sværeste erhvervsuddannelse. Sideløbende med deres almindelige elektrikeruddannelse har EUX'erne gennemført, hvad der svarer til en gymnasialuddannelse. Det kræver hårdt slid, og så kræver det, at man har både hænderne og hovedet skruet ordentligt på. I har vist, at I kan bruge både hovedet og hænderne. Elbranchen er stolte af jer, og vi har store forventninger til jer. Hvis I vil, så kan I blive installationsbranchens elitetropper på samme måde, som jægerkorpset er for forsvaret. Med jeres høje kompetencer skal I være med til at løfte branchen og gøre branchen stærkere. EUX'erne er de første, der på en gang har gennemført en boliggymnasial uddannelse, samtidig med, at de er blevet udlært til dygtige tekniske håndværkere. Og det er en kombination, der er brug for. Og ligegyldigt hvor I tager hen, så har I fået en god uddannelse med i bagagen. Og I kan noget unikt, fordi I kan kombinere det praktiske, de håndværksmæssige færdigheder og teorien og den viden, der er. Der er ingen tvivl om, at det giver både overblik, og det gør også, at man kan se opgaven fra alle sider, når den skal løses. Og det er lige præcis det, netop at vi kobler viden og produktion, så vi kan blive et endnu mere innovativt samfund, og vi kan skabe en bedre løsning. EUX-elektrikeruddannelsen tager 5 år at gennemføre. Uddannelsens elfaglige niveau svarer til en almindelig elektrikeruddannelse. Men udover elteori og de håndværksmæssige discipliner, har EUX'er flere traditionelle gymnasiefag som dansk, matematik, fysik og engelsk. Rent personligt og juristisk er jeg utrolig glad for, at man får nogle mennesker, der både er håndværker og gymnasieuddannet. Nej, hvor det kommer til at hjælpe i kommunikationen, hvis det bliver generelt fremover. Hold op, hvor bliver det dejligt, at du er en håndværker ud, der også taler almindeligt sprog. Hvis du vil vide mere om elektrikeruddannelsen og EUX, så se elektrikeruddannelsen.dk eller kontakt din nærmeste erhvervsskole.